så er det M&M's tur. Der var tre i forvejen, dem hælder vi ud, så de kunne være nye, dem der kom i. Ah. We are not your ordinary family. Hej alle sammen, og velkommen tilbage til vores kanal. Holly og jeg, vi har lige været nede i centeret og købt lidt fredagsslik og lidt... Så selvom jeg faktisk er rigtig syg i dag, det er rigtig ærgerligt. Jeg vågnede i nat klokken 2 og skulle bare kaste op, og har bare kastet op hele natten. Så det er hårdt, men jeg Brian er til julefrokost i dag, så holder jeg skal bare have en hyggeaften. Simone, hun kommer her ved 5-tiden og skal spise med. Så, men holder jeg, vi vil egentlig bare vise, hvad vi lige har været nede at købe. Ja. Hvad har du købt i Lidl? Prøv at kigge i posen, skat. Det var det, vi købte i slikbutikken. Og så har vi også været i Lidl. Og vi også... Ej, var det mor? Og så har vi også været i Lidl. Ja, det er så sødt. Så kan hun være et gingerbread. Det er en... Og så har vi købt noget. Okay, jeg tror. Hvor er det sødt. Så har vi købt en blyant og noget tape. Ja, det var til dit bord derinde, når du sidder og tegner. Så kan man få det her. Så er der en kuglepen der. Og en masse forskellige hjertetape her. Jeg synes simpelthen, det er så sødt. Ja, det er rigtigt. Og så købte vi noget julefrostgavepapir. Og så var vi i slikbutikken. Må vi se alt det slik, du har valgt? Det der, det var din fredagspose, du blandede, ikke? Den blandede du helt selv. Må vi se noget i den? Åh, der er alt muligt lækker noget i den. Og hvad er der så i de store poser? Nå, prøv at se. Åh, der er mange tykker med. Det er til din slikmaskine. Og her er der M&M. Og her er der M&M. Åh, det er din slikmaskine. Skal vi så ikke have en slikmaskine, når jeg fylder dem op? Jo. Er det den første, du vil fylde op? Det er din meget store tykker med maskine. Så tager vi en hånd på. Ja, man kan også hælde dem i, men jeg kan godt forstå, hvis du er bange for, at... Det passer. Det passer. Hvad er det så? Der er også rigtig mange. Det er jo sjovt, når man har de slikmaskiner, at de er fyldt op, ikke? Og det er også derfor, vi har købt M&M, for du har også en M&M's maskine. Ja, den tager vi lige på sekunder. Skal jeg hjælpe dig med at hælde dem i? Nej. Okay. Wow, skat. Jeg tror ikke, den bliver fyldt helt op, men det gør ikke noget. Altså, jeg tror, vi har købt for 50 kroner tyggegummi dernede, men der kan da godt nok være mange i, men den er også rimelig stor. Det er rigtig sejt, skat. Så, skulle vi prøve en? En grøn en. Så er det M&M's tur. Der var tre i forvejen, dem hælder vi ud, så de kunne være nye, dem der kom i. Og der er både de der Smarties, og så er der også rigtige M&M's. Vi bliver nu to forskellige. Man kan faktisk se forskel på dem. Den lyserøde, det er en Smarties, og den blå er lidt tykkere, det er en M&M's.
kommer til at være mange i den skab. Det er også lidt svært at vurdere, hvor meget der kan være i. Så nu ved jeg da, at der kan være mange tyggegummi i tyggegummimaskinen for eksempel. Men det passer da okay. Men vi har lige fået lidt mere, men det passer da super godt, skat. I Smarties-maskinen. Eller M&M's-maskinen hedder den. Må vi se, den virker? Wow! Lækkert! Vil du gerne have dit fredagsslik ned i den der, skat? Spændende. Kig lige der. Åh, det er mega meget. Hvor har du... Og Holly, hun vil du blande helt selv i dag. Normalt så hjælper jeg hende, eller holder posen, eller et eller andet. Er det til mig? Tak. Men her der har hun faktisk selv blandet det hele selv. Og synes jeg virkelig er godt gået, skat. Og det var da smart, at man hældte ned i madkassen. Så kan man bare lige, hvis ikke man spiser det hele, så kan man bare lige sige, lå på. Rigtig smart. Jeg bager lige to af dem der, så lukker jeg. Okay. Og hvem kommer om halvanden time og spiser med? Simone. Skal vi prøve dit nye fiskespil? Mm, jeg må tage det til. Det kunne da være vildt hyggeligt lige at prøve. Jeg synes, det er så sjovt. Hvad for en farve fiskestang må jeg få? Den grønne. Den grønne? Det vil jeg meget gerne. Tak. Åh, nu skal man være hurtig her. Åh, yes! Ja, ja, ja. Så fik jeg godt af. Den hoppede da i hvert fald op. Ej, så lukker den munden igen. Så har man vundet den. Så har du vundet den. Ja, men jeg tror også, du vinder. Du jeg har det også med at vinde. Vi købte her i forgårs til at spille, og Holly hun vinder hver gang. Hun er virkelig god. Der er der en snydepels. Så skal vi se til sidst. Ja, hvem der vinder? Så skal vi have talt, hvem der har vundet. Du tæller den. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Hvorfor 9? Skal jeg tælle dine? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Du vandt! Du er så god, skat. Skal vi spille igen, skatter? Jeg elsker det spil. Jeg synes simpelthen, at det er så sjovt. Synes du, Karli? Så lad os helt sikkert tage et spil mere, mus. Like, love you, og tak fordi du er med.